vi jo lige set Noirs modeshow, og hvis vi starter med herrekollektionen, hvad siger du til den? Jeg synes, det var rigtig flot. Rigtig flot. Jeg synes, det var super fedt. Og jeg glæder mig til, at man skal til at gå i læder joggingbukser. Det synes jeg er helt rigtigt. Eller skin, var det ikke mere skin? Læder, det er mere den tykke udgave. Den rigtig tykke udgave. Det var det ikke her. Fald flot. Men altså, man skal jo være en ung, tynd fyr. Men det er du jo også jo. Du kan bære det. Men så var der også den der, ja. Det er nemlig det, jeg kan. Men så var der også, altså bukserne stumpede også. Kunne du forestille dig at gå i det også? Altså, nu skal man jo ikke stå og sige, det kunne man bestemt ikke. Fordi man har jo også snedet sig ned i en gulerodsbuks på et tidspunkt, som man også har hørt rygter synge om, at den er også på vej tilbage. Men altså, der er nok lidt senere på den end de andre, vil jeg sige. Jeg synes, det er fint til ungdommen. Helt stumpebuks og super tynd, og med hvide strømper ned i nogle støvler. Det er jo skidesødt. Jeg trækker den lige et par måneder endnu, det vil jeg sige. Men smart var det. Ja. Og Peter, så er det jo mode uge. Er der andre shows, du skal ind og se ud over Noir? Jeg skal til Malene Biver i morgen, som min gode ven, og glæder mig meget til det. Og så skal vi feste, og så skal vi rose hende bagefter og have en masse drinks. Så det bliver helt fantastisk. Tak for, Peter. God mode uge. Tak, lige måde.